Nu vil jeg lige prøve at vise, hvordan jeg laver en sundere udgave af en risalemang. Jeg bruger 100 gram skør. Og så bruger jeg 50 gram hytteost. Og jeg bruger 1,5% fedt, så den bliver så fedtfattig som muligt. Sådan der. Så bruger jeg 2 gram vaniljesukker. Sådan der. Og så bruger jeg hakket mandler. 5 gram, 6 gram. Og så bruger jeg 10 gram hakket mandler. Sådan der. Så går jeg simpelthen bare det hele rundt. Sådan her. Og det sidste, så topper jeg med kirsebærsauce. Jeg kan ikke lide klumperne, så jeg tager kun det flydende. 10 gram cirka. Og så kan man altid lige toppe med ekstra mandler. Så er separationen sådan her. Velbekomme.